Og så skal vi have det. Vi skal have underholdning i absolut verdensklasse. Det lykkedes mig at skaffe drengen Ortmann tilbage. Han er multikunstner, og han skal optræde for os med nummer, der hedder Kig, Linedans. Kig, værsgo. Ortmann. Det er jo ikke linedans, det der. Jeg kommer alene. Nej, du kan ikke... Jeg kommer alene. Prøv at, Ortmann, den ligger på jorden, ikke? Den skal op og hænge. Du skal hænge linen op. Kom, den skal op og hænge. Må jeg så? Ja, når den hænger, må du. Må jeg så? Ja, så må du gerne, når den hænger oppe. Så er det linedans, jo. Ja. Ikke? Ja. Du skal øve dig. Ja. Kig. Hvad? Nu går jeg alene. Nej, Ortmann. Kig. Nej, det kommer. Jeg kan ikke bære dig. Så. Nej, Ortmann, det skal øves. Det går ikke. Det skal øves først. Jeg har også et andet nummer. Hvad er det? Jeg spiller en klovn. Okay. Vi klovnummer med Ortmann. Værsgo, Ortmann. Nej, stop, Ortmann. Det er ikke sjovt. Kig. Nej, det er ikke sjovt. Kig. Men jeg kigger, Ortmann. Det er ikke sjovt. En klovn nu. Nej, det er en tørkage, Ortmann. En klovn. Ja. Det er en tørkage. Det skal du kage, Ortmann. Det duer ikke, det der. En klovn. Nej. Ja. Du må øve dig. Øv dig. Ja. Flødeskumskage, og så øvning. Må så? Ja, når du kan det. Ikke før du kan det. Ja. En klovn nu. Nej, ikke nu, Ortmann. Når du har øvet. Øv nummer. Ja. Har du nogensinde tænkt over, at hvis du har lad os bare sige en forel, så lægger du den på et leje af grillkul. Når den så efter et stykke... Ortmann, gå ud. Ortmann. En klovn. Nej, Ortmann, gå nu ud med det klovnenummer. Gå ud med... Du er ikke en klovn. Det er en flødeskumskage, det er en tørkage. Gå nu ud. Har en anden nummer. Vi spiller nummer. Vi skal spille spil. Hvad er det for et spil? Monster Ball. Hvad siger du? Monster Ball. Hvad? Monster Ball. Hvor er bolden henne? Nå, okay, det med glas. Jamen okay, så sidste nummer, du får lov at lave. Så gør vi det. Jamen, den er her, så. Nej. Jo, den var væk. Hey, der var det sgu meget god. Der er jo ikke nogen bold overhovedet, Ortmann. Så er det jo ikke sjovt. Spil Monster Ball. Vi kan sgu ikke spille Monster Ball, når der ikke er nogen bold. Monster Ball. Nej, tag det ud og gå ud, Ortmann. Nu må du gå ud og øve dig på at finde bold. The Ball. Det er en kage, Ortmann, ikke? Det er en kage, en tørkage. Kig. Jeg kigger. Der er ikke nogen bold. Der er ikke nogen bold, Ortmann. Gå nu ud med den kage og det der. Jeg går ud nu. Ja, gå ud og øv dig på det. Kig, jeg går nu. Kig. Jeg kigger. Kig. Ja, jeg ser det. Kig, jeg går nu. Jamen, jeg ser det, Ortmann. Jeg kigger og kigger. Ja. Jeg ser det, Ortmann. Monster Ball.